På Stenstuegade i Slagelse finder du en butik med ordene You Only Live Once på facaden. Det er navnet på Charlotte Bøgøls nye sundhedshus, der rummer både en butik med højkvalitets sundhedsprodukter og fødevarer, en sundhedsklinik og en økofrisør. Steffen har besøgt Charlotte i You Only Live Once, eller YOLO, som hun kalder det i daglig tale. Når jeg har valgt at kalde stedet her You Only Live Once, så er det fordi, at jeg gerne vil være med til at slå et slag for, at vi skal passe noget bedre på os selv. Og lige i forhold til det sundhedsmæssige, så går det ud på, at vi skal stille nogle større krav til, hvad det er, vi putter i os selv og bygger vores krop op af. Hvorfor kan vi ikke finde ud af det selv? Jeg synes da godt nok, at jeg lever sundt. Jamen, sundhedsbudskaberne er jo desværre meget forvirrende og meget skiftende i dag. Der er mange meninger om tingene, og det jeg så gerne vil prøve at være med til her, det er at få skåret lidt ind til benet og sige, jamen, hvordan er det, vores krop virker. Vi kan her i huset fortælle folk, hvordan deres krop og helbred har det i form af en vegatest. Huset er jo ikke bare en natur- og helsekostbutik, der er også en sundhedsklinik, som blandt andet laver de her vegatest, hvor man tager et blik ind i kroppen og kigger på, hvordan organerne har det, om de er stresset eller belastet, om man har nogle ernæringsmæssige mangler, om der er nogle forgiftninger, noget svampe, noget tungmetal. Og alle de her ting kan personen så bruge til at finde ud af, hvor er det, jeg skal vælge at sætte ind sundhedsmæssigt set, for at genoprette nogle af de her ting. Hvem kan have gavn af at få taget sådan en vegatest? Det kan vi sådan set alle sammen, fordi uanset om du sidder med en decideret livsstilsproblematik eller en livsstilssygdom, eller om du bare har for meget luft i maven, som måske skyldes nogle intolerancer eller nogle mikroorganismer, om du går og mangler nogle næringsstoffer i hverdagen, som gør, at du småskrænter lidt, eller du mangler nogle vitaminer og mineraler, der gør, at du ikke restituerer ordentligt i løbet af hverdagen, så kan vi alle sammen have gavn af at se, hvad er det, jeg kan gøre for at blive sundere. Tror du, der er mange af os, der går rundt og har småskavanker, som vi måske bare lever med, fordi vi tror, at det hører med til at blive ældre, eller det hører med til at være menneske? Vi er jo ikke folkevogne. Helt sikkert. Altså mange mennesker har jo netop nogle ting, når man får spurgt ind til det, som de bare tænker, at sådan er det bare. Man kan jo bare kigge på, hvor mange mennesker, der tager hovedpinepiller. Det er nok ganske naturligt. Jeg har lidt ondt i hovedet, jeg tager lige en pille, og så kan jeg ikke mærke det mere. Men det er jo hele tiden små signaler fra kroppen, der prøver på at fortælle os, at der er noget galt, der er noget, vi mangler, der er noget, vi skal rette op på. Og gør man ikke det, eller overhører signalet, så bliver det jo værre og værre. Til sidst bliver det en ubalance, som så bliver til en skavank. Så nu kunderne de går forbi herude på Stenstuegade og ser det, der ligner en helsekostbutik, så gemmer der sig nogle andre ting herinde, og samtidig så starter du vel ikke engang i butikken? Nej, det er jo det, der er smart ved, at vi har lavet et sundhedskoncept her i huset, at man kan starte med at gå ind og få lavet det her service-tjek af kroppen i form af vegatesten. De resultater kan man så gå ind og få noget professionel vejledning inde i kost- og livsstilsklinikken og høre om, jamen, hvordan kan man gøre de her ting bedre i hverdagen, hvordan kan man spise anderledes og leve anderledes, er der nogle specifikke kosttilskud eller noget, der hurtigere kan rette op på de her ting. Og så efterfølgende kan man så gå ud i selve butikken, hvor vi så kan tilbyde nogle af markedets allerbedste produkter, der virkelig er gennemanalyseret, før de får lov at komme ind i butikken her. Jamen, de indeholder masser af næringsstoffer, de er produceret på en måde, hvor man ikke slår næringsstofferne ihjel. Der er stadig en masse aktive enzymer i, som gavner vores sundhed og som er nødvendige i vores fordøjelses- og opbygningsprocesser. Så der er højkvalitets fødevarer her, og der er kosttilskud, som også er gennemtjekket for, at produktionsforholdene ikke har ødelagt det, der er i, men at der rent faktisk er kvalitet bag og en masse aktive ingredienser, der kan hjælpe os i vores sundhed i hverdagen. You Only Live Once har også en netbutik, som du kan finde på Charlottes hjemmeside på www.yolo.dk. Det staves YOLO. YOLO på Stenstuegade har åben på hverdag fra 9:30 til 17:30 og lørdag fra 10 til 13.